Mens vi har arbejdet med emnet fattigdom, har vi tænkt på, hvad der vil ske i ulandene, hvis fattigdommen blev udryddet fra hele verden. Vi tænker, det vil udløse en ny krise. Vi tror, at krisen vil være omkring ligestilling, og mændene vil få lidt mindre at sige. Vi tror, at kvinder vil gå i protest og kæmpe for ligestilling. Hvis de i ulandet får ligestilling, vil det sige, at pigerne kan komme i skole, lige så vel som drengene. Efter skolen vil både drenge og piger få en uddannelse og efterfølgende arbejde. Arbejde fører til penge, og så kan både mænd og kvinder forsørge sig selv. Og derfor vil kvinderne ikke længere være afhængige af mænd. Ligestilling lyder jo som en god ting, så hvorfor vil det udløse en krise? Jo, vi tænker, at kvinderne vil gå i protest, men mange af mændene vil være imod ligestillingen. Kvinderne i ulandene vil få svært ved at få ligestilling, fordi det er mændene, som har magten. Hvis kvinderne vil gå imod mændene, bliver de nødt til at overbevise nogle mænd om, at ligestilling er en rigtig god idé. Hvis de så får flere mænd til at forstå, at det er en god idé, så får de lettere ved at få ligestillingen. Og hvorfor er det så en god idé? Jo, siger du, hvis der kommer ligestilling, så vil både drenge og piger kunne komme i skole. Efterfølgende få en uddannelse, som vil føre til et job. Der kommer flere kloge mennesker, som vil føre til en bedre økonomi og derved en større udvikling i landet. Det vil ikke kun gøre ulandet glade, men hele verden.
Og det er altså lige indtil den næste krise kommer. Sidst vil vi konkludere, at ligestillingen er som et fundament på et hus. Skolen er væggene, og uddannelsen er vejen ind. Arbejdet er vinduerne, så du kan se ud på alt det, du har opnået. Økonomi og udvikling er taget, for når de fattige har fået et ordentligt tag over hovedet, vil de føle sig som et uland, som faktisk er i udvikling.